industrivirksomhed ved godt, at vi skal øge salget til eksisterende kunder, flere reservedele, mere tilbehør. Hvorfor er det, man ikke er kommet i gang? Hvad er det, der holder folk tilbage? Det er et spørgsmål om digitalisering. Ja. Der er en del virksomheder, der faktisk ikke engang har i deres system, hvad for nogle anlæg, der står hos kunderne. Og første trin for at kunne sælge reservedele er, at man er sikker på, at man sælger det rigtige. Det vil sige, at man skal sørge for, at kunden får et login, kan se for eksempel bare nogle helt simple styklister af, hvad er det, der er i mit anlæg. Man kan også gå grafisk til værks og vise sådan en eksplosionstegning af anlæg. Men sådan, at man er sikker på, at man kan se de rigtige enheder, der er, at man kan klikke ind og sige, det er den her motor, der er i stykker, jeg skal bestille ny af den her. Ja. Så man har fået tillid til, når man bestiller reservedele, at man får det rigtige. Men det er paradoksalt, fordi at de her virksomheder, de sælger maskiner til 1 million og 10 og 20 og 30 millioner kroner, bruger uhyre mange timer på at scope og dataen er der jo. Den er bare ikke struktureret. Hvis man sidder derude som industrivirksomhed maskinbygger, hvordan griber I nu i Alpha Solutions? I har hjulpet rigtig mange B2B-virksomheder, mellemstore og rigtig store virksomheder. Hvordan griber man sådan en proces an, når man står med et blankt stykke papir og siger, vi ved simpelthen ikke, hvordan vi kommer i gang? Vi vil gerne, men vi ved ikke, hvordan vi kommer i gang. Jamen, for det første handler det om at få data ud, fordi som du siger, det ligger jo i produktafdelingen. Ja. Men nogle gange ligger styklisterne kun inde på de tekniske tegninger. Det er med at få dem ud i et PIM-system, sådan så man kan få åbnet ud, at det er den passende mængde information, man lægger ud. Man skal jo lægge reservedelsnummeret ud. Man skal jo ikke lægge de hemmeligheder ud om, hvordan man har bygget den. Nej. Så man skal bare sørge for, at enhver person, der skal servicere den her maskine, skal kunne logge på som virksomheden, klikke ind, genkende maskinen, trykke på og sige, det er den her, jeg gerne vil have. Og så skal man finde ud af, hvordan man vil levere den, om man kører igennem en forhandlerstrategi, ja. At man altid får gennem en servicepartner eller gennem en installatør, eller om man vil levere direkte. Ja. Og det er jo sjovt, fordi det er jo det her, virksomheden gerne vil. Vi vil gerne skalere vores vækst, vi vil gerne øge vores marginer. Og marginerne og de høje dækningsgrader, de ligger ofte på de her produkter. Men det eneste værktøj, jeg oplever, man trækker i, det er nærmest mere ansættelse, eller flere folk, vi skal have flere sælgere og sådan noget. Man kunne måske kigge digitalt. I Alpha, hvordan plejer I at gribe sådan en opgave an, når der står en industrivirksomhed, der siger, jeg vil gerne sælge noget mere digitalt, men jeg ved ikke, hvordan man kommer i gang? Jamen, vi starter med at kigge på, hvor meget data vi har, ja. Og hvor det ligger, og hvordan vi kan eksponere det og strukturere det. Forsimple det, sådan, så det bliver hele reservedele, så det ikke bliver, hvordan den enkelte komponent er bygget. Og så kigger vi jo også på at sige, hvad er det, der er det sted reservedel, og hvad er slidedele? Ja. Hvad kan du forudse med så mange driftstimer? Jamen, så skal man jo prøve at få folk over på et serviceabonnement, eller vi sender bare nye filtre til det her ventilationsanlæg automatisk hver 4 måneder, fordi der ved vi, det skal skiftes. Så det kan tage en masse arbejde væk fra folk, der egentlig skulle sælge noget andet, eller bygge noget, om det er ingeniørerne eller sælgerne. Men hvis vi kan få det her over på det selvbetjening, og at kunderne selv har indsigt, hvis man er fuldt digitaliseret, så kan man jo også have driftslogger i sine apparater, der fortæller, hvor længe har den kørt. Fuldstændig ligesom enhver, der har en moderne bil i dag, den kalder jo selv til service. Den ved jo, hvad den skal have. Og det er der, hvor vi skal flytte hen. Vi skal flytte derhen, hvor vi ikke kigger på vores digitaliseringsprojekter som sådan silo-projekter, men mere kigger overordnet på vores strategi. Hvor skal vi hen? Fordi når jeg hører dig sige det der, så hører jeg jo også sige, når vi laver vores nysalg, vi skal positionere vores produkter og vores maskiner bedre, og det kan vi altså gøre ved at sige til vores kunder, hvis I køber vores maskine, som måske er dyrere, end du køber i Polen, Kina, hvor du måtte være henne, så får du faktisk hele det her med driftlog og hvad det nu måtte være. Ja, præcis, og det er der, hvor vores konkurrenceevne ligger. Det er, at man skal kunne se på den lange investering, man skal kunne se på servicen. Ja. Dem, der har den bedste serviceorganisation, er også dem, der når gensalget, når man skal kigge på udvidelser eller genanskaffelser, efter at levetiden er opbrugt. Så nu har jeg arbejdet med de her virksomheder i 7 år på marketingsiden. Den måde, vi plejer at starte, der plejer vi sådan at tage nogle snak omkring, hvad det er for en målgruppe, hvad er salgsproces. Hvordan starter sådan et digitaliseringsprojekt? Fordi jeg kunne forestille mig, at nogle gange er det jo store investeringer. Hvordan plejer I at starte? Det starter jo med, at man tager et møde, kommer ud, ser hinanden i øjnene. Ja. Også gerne gå en runde på fabriksgulvet og se, kører der post-its på nålebræt på tavlen, eller står man og har
digitaliseret sine fremstillingsprocesser. Det er den måde, man kommer i gang på. Det gælder om at komme ud, se hinanden i øjnene, snakke om alle processerne, og så finde de steder, hvor det giver værdi hurtigt. Der er ikke nogen i dag, der vil lave et 3-årigt digitaliseringsprojekt, inden de har en chance for at få noget gevinst af det. Det gælder om at høste de lavt hængende frugter hurtigt. Finde ud af, hvor det er henne i ens processer, man kan det. Sådan, så man får værdi af de data, man indsamler med det samme. Ja, så tror jeg bare, når vi snakker B2B e-handel, B2B-digitalisering, husk på, det er jo ikke ERP-projekter, som i gamle dage, hvor man husker, det går langt over tidsplaner og budgetter. Man kan have så meget at gribe lavt hængende frugter. Så er det ikke bare at komme i gang, hvis man sidder derude? Jo, så skal man bare ringe til os og få et discovery-møde, så holder vi en workshop, og så finder vi ud af, hvor I er og hvad der kan hjælpe jer. God arbejdslyst.